Det smager rigtig godt. Men der mangler noget. Jeg ved bare ikke, hvad det er. Skal vi ikke lave en æblekage? Jo! Ja! Nu skal vi rigtig have det sjovt. Lære om naturen og hvordan det foregår. Sammen med min partner er vi på igen. Det er altid sjovt at lære med sin bedste ven. Hvad så? Nu skal du bare se. Fordi alt hvad vi laver her i programmet, det kan du også lave derhjemme. Lege, bage eller bare have det sjovt. Og alt det kan du dokumentere via den her app, der hedder Book Creator. Så går vi ind på Book Creator. Det er jo en fantastisk app. Inde på Book Creator, så trykker vi her New Book. Det er den øverste. Så kan man vælge, hvilket lærred ens bog skal have. Vi tager så den her. Og her, der begynder det. Så kan du lave, dokumentere med billeder. Det gør du ved at trykke på plusset heroppe. Og så kan vi vælge, måske, du kan vælge selv at tage et billede, eller et billede, der er på den. Så tager vi bare det her billede af mig. Se. Hov. Så gør vi det mindre, og så er der plads der. Man kan bruge kameraet, og så selv tage et billede. Så tager vi et billede også. Hvis nu der sker noget i momentet, så er det meget godt bare lynhurtigt at kunne tage et billede sådan her. Så trykker vi sådan der. Flot billede. Hernede i hjørnet, use photo. Og så gør vi det mindre, så det kan være der. Men faktisk herinde på plusset, det er her, man gør det meste. Man kan tegne, eller man kan skrive, eller man kan måske sætte noget musik ind. Her så tegner man, skriver eller musik. Lad os bare prøve at tegne. Det blev flot. Så trykker vi heroppe i hjørnet. Done. Og så kan vi faktisk rykke den rundt, hvor vi vil. Med alt det, så kan du lave en perfekt dokumentation om, hvor godt du har haft det. Og laver du den bedste dokumentation med viser med alle de fede ting, du har lavet, din sjove lege, din flotte kage, og sender den ind til os, så kan du være den heldige vinder til at vælge, hvad vi så skal ud og undersøge i næste program. Lyder det ikke bare fedt? Jo! Super. Så skal vi lave æblekage. Ja, vi skal så. Men Hamza, jeg ved ikke, hvad man skal bruge til at lave æblekage. Jeg ved bare, at man skal bruge æbler. Det ved jeg heller ikke. Jeg ved det. Vi kan jo bare spørge tekniker Nynne. Hun ved sådan noget om æblekager. God idé. Lad os kalde på hende. Tekniker Nynne! Det er mig! Tekniker Nynne, kan du hjælpe os med at finde ud af, hvordan man laver sådan en æblekage? Det kan I tro. Nu skal I se, hvordan man skal gøre. Først så skal vi finde noget, vi kan gå på nettet. Okay. Og man kan bruge en computer, man kan bruge en iPhone, eller man kan bruge en tablet. Ja, det er da mega blæret. Nu skal vi ind på internettet. Først så går vi ind på internettet. Så søger vi på Google. Google. Kan man ikke stave til det, kan man jo altid spørge sine forældre eller en anden voksen. Så trykker vi på søgefeltet her og skriver æblekage opskrift. EBLEKAGE opskrift. Sådan der. Så går vi ind på den her gammeldags æblekage. Det er jo perfekt. Tak for hjælpen, tekniker Nynne. Det var så let. Og sådan gør vi. Vi er nu på vej ud til skrammellegepladsen for at høre, om der er nogen, der kan hjælpe os med at lave en æblekage der. Det håber jeg, fordi tekniker Nynne sagde, at der er nogen, der vil gerne hjælpe os. Så lad os håbe på det. Nu er vi herude ved skrammellegepladsen. Og her, der skal vi bruge nogle hjælpere til at gå på æblejagt. Lad os gå ind og finde nogle. Kom. Hej piger. Hej. Vil I hjælpe os med at gå ud og finde nogle æbler? Ja! Yeah! Sådan. Kom.
skal lave den her på. Et eller andet sted. Her! Så er det nummer 3. Nu har vi fundet 4 æbler. Vi mangler 2. Er I klar til at finde de andre? Ja. Yeah. Kom så ud! Så er det nummer 5. Okay, så kom. Ej! Oh yes! Sådan, så har vi 6 æbler. Perfekt. Så skal vi ud og ind og lave æblekage. Ja. Nu hvor vi har alle æblerne, så er det bare om at lave æblekage. Så lad os bare kaste os ud i det. Kom. Så har vi fået skåret alle æblerne sammen med vores små hjælpere her. Så putter vi det sidste kanel ud over. Ej, det vil jeg. Og så kiksedejen. Og det smager rigtig godt. Og så det sidste vi mangler, det er bare at putte kagen ind i ovnen. En halv time, og så er den klar. Jamen, naturen den har rigtig meget fødevarer, så her på Skrammel, der planter børnene deres egen ting. Måske blomster, jordbær, eller hvad nu de vil gerne plante. Og hvis vi kigger lidt herover, der er der faktisk nogle rabarber, der om ikke lang tid, måske en måned, er klar til at blive lavet om til rabarbergrød. Så er kagen færdig, og nu må vi lige tage en testsmag. Oh yes. Det var godt. Tak for hjælpen, piger. Det var sjovt. Hej hej. Hej. Jamen, tak for denne gang Skrammellegepladsen. Det var hyggeligt, og vi glæder vores æblekage, og nu er det hjemme af. Jamen, vi er herude ved OCC Carlsberg. Og her der skal vi snakke med en forsker, der forhåbentlig kan fortælle os lidt om, hvordan det er, at man sover i et æbletræ. Så kom. K104, det var her, hun skulle være. Ja. Kom så. Kom. Hej. Hej. Hej, tak fordi du måtte komme. Jamen, det var så lidt. I kan bare tage plads deroppe. Det var start. Super. Jamen, vi skal jo finde ud af, hvordan man laver et æbletræ. Og det, man først skal finde ud af, det er, at det, man skal finde, det er en potte og noget jord og en æblekerne. Og så når man har fundet de her 3 ting, så er det vigtigt, at man tager potten først, og så tager man noget jord ned i, og så husker man at fugte jorden. Det er meget vigtigt, når man planter noget. Og så tager man æblekernen, og så tager man lige cirka 5 cm ned, og så lægger man kernen, og så dækker man det til igen. Ikke hårdt eller noget, men bare blødt.
Og så når man har taget potten med jordet i og puttet æblekernen i, så er det vigtigt, at den får næring. Det vil sige, at det er vigtigt, at man husker at vande den. Og så efterfølgende, så kan man så sætte den ud i haven, hvor det er, man har et træ. Fordi det er jo et træ, og et træ hører til ude i haven, ude i naturen i hvert fald. Det var alt, jeg havde til jer. Jeg håber, I kan bruge det. Det kunne vi i hvert fald. Tusind tak skal du have. Tak skal du have. Det var så lidt. Okay, lad os prøve at plante vores eget æbletræ. Det vi skulle bruge først, det var, som Maja sagde, en potte med noget jord. Det har jeg lige her. Det har vi her. Der er noget jord. Så skulle vi sørge for, at jorden den var fugtig, men ikke våd. Så skal vi bruge noget vand. Det har jeg også her. Så for at den ikke skal være våd, men fugtig, så må vi hælde meget lidt i. Fugtig, men ikke våd. Så lad os lige blande det her godt og grundigt. Sådan der. Så skal vi bruge en æblekerne. Værsgo. Og man kan ikke bare så æbleskroget, fordi at ellers så bliver det spist af alle mulige dyr. Så vi skal bruge kernerne der inde i. Så skal vi se her. Vi fik en æblekerne her. Så laver vi nu et hul med min finger. Sådan der. Og så putter vi kernen derned, og så dækker den blødt til. Ikke meget. Bare sådan lidt stille og roligt. Og så omkring om 2-3 uger, så tror jeg, at den skulle nogenlunde se sådan her ud. Hvor nice. Ja, det bliver spændende. Lad os nu lege det. Lad os prøve, at jeg planter dig. Skal vi ikke gøre det? Så siger vi, at du er kernen, der går til et æbletræ. Hvad synes I, børn? Skal jeg gøre det? Lad os gøre det! Woo! Yes. Og nu leger vi jo så, at Hamza, han er æblekernen, og jeg skal så om, så han bliver mit eget personlige æbletræ. Yes. Først så skulle vi jo bruge en potte. Det er vores kæmpe potte, den her. Der er jord i, og jordet skal være fugtigt, men ikke vådt. Så vi hælder lige lidt vand i. Og så gør vi lige lidt rundt. Og nu skal jeg også så dig, Hamza. Så kom op. Vi ses, børn. Så venter vi bare. Godt, så ligesom vi så på billedet før, så er det jo først nu bare en lille blomst. Men går der længere tid, så bliver den større og større, og til sidst er det et æbletræ. Lad os vente og se. Så skulle han gerne være blevet lidt større. Men for at han kan blive ved med at gro, så skal han have lidt mere vand og noget sol. Vand og sol. Vand. Når æbletræet er blevet stort nok, så skal det omplantes til der, hvor vi godt vil have det til at stå. Vi vil godt have det til at stå lige her. Så vi omplanter det. Kom. Kan du se træet? Den kan gå. Og så skal den stå der og gro i et par år mere. Men ret sjov. Vidste I godt, at æbler, de er faktisk i familie med roser? Det er måske derfor, det er sådan et flot træ. Og der findes over 134 forskellige æblesorter. Men lige nu så venter vi bare på, at det er vores æbler, der kommer. Og endelig til sidst, så har vi vores egne æbler. Hvad laver du? Ikke spise æblerne. Jeg er sulten. Okay, så vil jeg have det andet. Okay. Det var alt, hvad vi havde til jer for den her gang. Yes. Husk I at lave en god creative book. Send den ind til os, og så har I indflydelse på næste program. Æbler er sundt for dig. Vi ses. Hej! Nu skal vi rigtig have det sjovt. Lære om naturen og hvordan det foregår. Sammen med min partner er vi på igen. Det er altid sjovt at lære med sin bedste ven.